Hvad er det? Hey, prøv lige at se. Hvad er det? Øje. Det er sgu da ikke en øgle. Hvad er det der? Hvad er det? Hvad siger de? Hvad er det? Hvad er det? Øje. Det er sgu da ikke en øgle. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det der? Hvad er det der? Skal vi lige... Fordi du kun kender... Babu, babu, babu. Hvad var det så? Babu, babu. Ja! Det var godt. Okay. Det er hjerter. Babu, babu. Hvad er det? Det er Babu, babu. Hvad er det? Babu, babu. Ja. Hvad er det? Babu. Ja. Hvad siger de også? Babu, babu, babu. De siger også en anden lyd, gør de ikke? Ja, det er rigtigt. En gang til. Babu. Ja. Babu. Og der. Det er der, ja. Og det. Det er en grillvogn. Kan du sige grillvogn? Ja.